Nhon, để thằng con nào đã ha. Con đi vip mà. Kæft, mand. Så har jeg ikke fået ny bil. Tak for det. Pas på den. Spæk på! Jeg kan altså godt i sport. Ej, jeg er Nissan bagved. Jeg har lige fået ny bil. Nu må du godt lige lade mig køre en gang. Hvad så alle sammen? Jeg har hentet min splinter nye Seat Leon FR plug-in hybrid. Hvad hedder det? Det her er en 2021 model, og I så lige før, hvor vi var ude at hente den og så videre. Den her, den har jeg købt. Den er ikke leaset. Det er selvfølgelig så godt nok med at en splittet betaling, så jeg har lavet en udbetaling på cirka 65.000, og så har jeg så finansieret resten. Den her har jeg givet 319.000 for. Oprindeligt koster faktisk kun 309, men det er fordi, at jeg skulle have lidt ekstra udstyr med, og det får I lige at vide senere. Men ellers så har det været en demobil, som har rigtig meget udstyr. Jeg tror, at nyprisen for alt det, den har, det er ved 375.000 og sådan noget der. Den koster cirka 290.000 koster den uden ekstra udstyr, hvis det er en FR model. Men den har jeg fået sådan lige 15-20.000 billigere end hvad den plejer at koste, men så med cirka 100.000 kroners ekstra udstyr. Så det er mega mega lækkert. Men grund til at jeg valgte at købe en bil her, det er fordi at jeg skal til at flytte ind til lejligheden, og der skal jeg ikke have en dieselbil mere. Så jeg kiggede på nogle benzinbiler, og til at starte med så kiggede jeg lidt på sådan en helt praktisk funktionel bil, som for eksempel en op. Men der var jeg sådan lidt med mig selv, at det går godt i firmaet. Vi hygger, der skal ske store ting og sådan noget der, og jeg vil egentlig godt have en lækker bil og sådan lidt forkæle mig selv lidt. Og nu har jeg kørt rundt i en diesel med manuel og sådan noget der i så mange år nu. 2 år cirka. Så det var på tide at få noget ordentligt og noget lækkert nyt. Og den her Seat Leon her, den er lidt ligesom den er lavet på samme base som en Golf 8 GTE og ligesom en Skoda. Også den nye Skoda Octavia. Men det der med den her der, som man kan se her, den er jo meget pænere at se på. Den er lidt mere lidt rebelsk og lidt mere skarp i det. Det er jo en spansk bil, som så stadig er lavet hos Volkswagen, fordi det er dem, der ejer Seat. Men ja, og så er der også nogen, der kommer nok til at kommentere på, hvorfor jeg kan købe en Cupra. Og det er bare fordi, at ja, det er ikke så meget mig. Og den er også meget mere end fin, den her. Den har lige 40 hestekræfter mindre end Cupraen, og så er den selvfølgelig også billigere. Så har den egentlig bare det, den skal bruge. Og plus, jeg synes, det der hele det der bronze cover look, som Cupra har, det er ikke særlig pænt. Så jeg synes, en Seat FR, det er Leon. Det var lidt mere mig. Jeg synes egentlig bare, at vi skal til at hoppe ind i bilen en gang. Jeg kan forklare lidt omkring, hvad der er ekstra udstyr og sådan noget der, fordi den har fået lidt ekstra spæk op og sådan noget der, som jeg måske lige kan huske en gang. Men lad os køre bilen igennem, og så kan vi lige se, hvordan den er, og hvordan den kører og sådan noget der. Jeg har kørt den lidt i dag, og den er så lækker at køre i. Og det er en fornuftig bil. Jeg giver omkring 3.000 om måneden for den, for at betale af på lånet selvfølgelig. Og så omkring 1.200 i forsikring. Og det er så med hele kaskopakken og sådan noget der. Så, men ja, lad os hoppe ind i bilen en gang, og så kan I lige få lov til at se, hvordan det er sidder bag rattet. Jeg tænker lige, at vi lige gennemgår det, der er rundt om, før det er, at vi hopper ind i bilen. Så det venter vi lige lidt med. Her foran, der trykker man vist, og så er der der er ladestik. Så det er selvfølgelig en plug-in hybrid, så man kan køre ca. 50 km på ren el. Det kommer jeg altså ikke til lige til at starte med, fordi jeg skal lige have fundet ud af, om jeg kan få en opladerboks i min garage. Lækre sidespejl her. Jeg mener også, der er noget dynamic LED-light her, så den ligesom sådan sender en stribe ud frem for bare blink. Og de kan selvfølgelig klappe ind, når den er parkeret. Store lækre håndtag, og den lyder, når man klukker den i. Tung bil, det kan vi godt lige høre. Selvfølgelig. Og tage en om bagved. God sædeplads. Det kommer vi nok også lige ind på lidt senere. Her om bagved, det er så der, hvor man lige tænker lidt ekstra udstyr. Fordi, og man kan også lige se her, det er en FR samtidig med en hybrid, fordi der lige er det her FR e-hybrid logo. Så det er også en fed, cool detalje. Og der er selvfølgelig parkeringssensor foran og bagfra også. Mega lækkert. Åbn op her. Der er ikke, nu har jeg lige en pose og lidt af hver, der en taske og sådan noget. Der er ikke så meget bagagerumsplads igen, kontra i hvert fald min gamle stationcar der i Golfen. Men det er nok heller ikke nødvendigt. Jeg skal til at lige få nogle andre vaner, samtidig med, at jeg tænker, at når jeg skal have antisimprodukter med, jeg skal have computer med og stol og sådan der, så over lidt at få købt en firma-trailer, fordi at der er selvfølgelig ikke trækkrog på, så man skal jo så låne mor og fars bil, hvis det så skulle være. Men det er så der, hvor ekstra udstyr kom ind i billedet, fordi den havde faktisk alt det, jeg havde behov for. Men jeg klikker lige herinde en gang, og så kommer der altså jydepik ud, og den svinger bare. Og så, så den er elektronisk, så i stedet for at du har sådan en grim krog, der bare hele tiden sidder der, jamen så klikker man bare her inde på indersiden her, så lige her, klikker bare på den, og så bliver den slap igen, og så bang. Klapper den op. Det er voldsmart, så det er jeg utrolig glad for, at jeg fik monteret det på. Og det sted, hvor jeg købte det, hedder Uberhøj. Så skud til dem. God service noget der. Godt sted i Nordjylland. Hvad hedder det? Og de forhandler Seat og Kia og sådan noget der. Så skud til dem. De gav mig også god pris på det. Det koster normalt 15.000 at få sådan en monteret, men det gav mig den sgu til 10. Så kæmpe skud til dem. Så kom vi herover. Der er selvfølgelig til
benzin, det er ikke diesel mere, det skal også lives på, eller så kommer vi i problemer. Den kan man så ikke åbne herfra, der skal man så åbne den på siden af døren. Hvilket også giver mening, fordi jeg ved ikke, om der er nogen, der gør mere, men i teorien kan du klappe, på golfen kunne du klappe siden åben, og så bare trække diesel ud, men det ved jeg ikke, om der er nogen, der gør. Fælgen er engang, det skal nok også lidt, det er selvfølgelig ydersiden. Det er nogle 18 tommer alu fælge, og det er de spader, man får med, hvis man nu køber FR-modellen. Så de er mega lækkere for mig, og så har Uke Højer også lige smidt nye sommerdæk på. Så det er jo, det er jo godt, alt lækkert. Men ja, det er ydersiden. Lad os hoppe ind i den. Vi sidder i bilen nu, har rattet her, selvfølgelig, det skal man have, det er ikke derover, vi er ikke i England. Men andet ekstraudstyr er også selvfølgelig, de her sæder her, det er sådan noget delleder Alcantara, tror jeg det hedder, hvilket er mega lækker, fordi fuld læder, rigtig træls om sommeren, og fuld stof, det er ikke så pænt. Så det er sådan en god mellemting, hvor man får det der lækre stof, samtidig med at du får noget lækkert læder, og jeg ved ikke om det er PU-læder eller hvad det er. Her i siden, så er der det her det elektroniske, man kan justere på, på sædet, det mener jeg heller ikke, at det er standardudstyr, det er også ekstraudstyr, mener jeg. Og den har så også memory seats, så det vil sige, at hvis der er andre, der kører i bilen, jamen, så kan de bare skifte her på samtidig med, at der også køreprofil på den her skærm her. Så der kan man også gå ind og vælge, hvem der nu kører den. Så lad os sige, at jeg kører den, eller min kammerat kører den, jamen, så kan man, eller en, der bare hyppig bruger bilen, så kan de så få lov til at vælge der på skærmen. Men hvis jeg lige sætter den til tænding engang, har selvfølgelig også et rat her med varme i, hvilket er mega lækkert. Der er også selvfølgelig sædevarme i, også ekstraudstyr. Hvad hedder det? Og det er mega lækkert, fordi der er mange, der klager over, at der ikke er så mange knapper på rette, eller på ret nu til dags, men der er fyldt med knapper her. Her på den her side her, der har vi alt, hvad du skal bruge, når du skal køre, og det er farpiloter, det er adaptive farpiloter, det er travel assistant og sådan noget, der er lane assistant og alt muligt flæret, og så kommer man op og ned og mute. Og på den anden side, der er noget, hvor man kan styre dashboard her, så hvis jeg sidder og scroller igennem her, så kan jeg trykke view, jeg skal lige scrolle ned en gang. Kan den skifte, nok fordi den ikke er til tænding, men normalt når man trykker på view, så skifter den sådan dashboard her, så det er sådan, det kan man sidde og ændre på, hvordan man gerne vil have det. Jeg synes, det ser meget pænt ud. Så her, der kan man få sådan noget, det er sådan, den er lidt delt ind sådan på sådan en smart måde. Herude i siden, der har man så det integreret navigation, det er lort. Her i midten, der har vi musik, så det er enten CarPlay, eller så er det radio, eller så er det nogle lokalfiler. Og så står der så, hvad for en telefon man er tilsluttet. Så kan man også gå herhen, der er både navigation, der er lidt om bilen og køredata og sådan noget der. Meget smart, så kan man se, hvordan jeg har kørt. Jeg har fået 16 km ekstra på tanken, og det er bare ved at køre på normal benzin, så lader den selv op. Herinde, der er alt det smarte ved bilen. Der er der noget parkeringsassistent, og noget, der gør, så man ikke rammer ting, når man sådan kan parkere. Mega smart. Smart assistent, det indeholder også noget skride, når jeg ikke så meget styr på biler. Nu sidder jeg bare og warfler lidt. Og så er der førervarsel. Det er jo sådan noget med, hvor den kan sige, at hey, du er ved at køre for hurtigt eller et andet. For den kan nemlig også opfange vejskilte. Mega lækkert. Det er det drive profiles her. Eco, normal og sport. Man kan selvfølgelig sætte den i sport, så er det, den kører lidt højere op i gearne. Normal, det er bare, hvor den ligesom kører praktisk. Og så eco, det er, hvor den så kører helt efter, at du gerne vil spare noget benzin. Den kører jeg på PT, fordi nu skal jeg til at skifte til benzin, så er det også lidt dyrere. Så her, der kan vælge, hvordan den skal køre. Vil du gerne køre på ren el, eller vil du gerne køre det her hybrid her? Jeg er nødt til at køre det her hybrid her, for jeg har ikke nogen mulighed for at lade den over på mormors dæk derhjemme. Men når jeg flytter lejlighed, så har jeg slet ikke mulighed for at lade den. Så jeg kommer til at køre på det her hybrid her. Så hvis man går ind i de her indstillinger her, så kan man faktisk vælge, hvor meget, lad os sige, at du skal køre en tur, så kan den være smart. Så du vil gerne reservere noget batteri til en senere tur på ren el. Jamen, så kan man sætte den ned, og hvis du gerne vil sørge for, at den lader op, når du kører, så tænder den motoren, og så oplader den batteriet under kørsel. Men det er meget praktisk, fordi hvis du ikke er typen, der nogensinde gider lade, så fungerer den bare som en mild hybrid, altså ligesom de der Toyota hybrider, hvor du slet ikke skal lade den, der putter du bare benzin på, og så kører den, og så bruger den en elektrisk motor. Ambient lys her, det virker ikke så godt lige nu, ved ikke hvorfor. Og så lidt indstillinger om bilen, og sådan indvendigt udløb, og sådan noget der, man kan snurre den rundt, alt muligt spændende. Centrallås og dæk, og så kan man lige få noget info. Det er mega lækkert, det er bare digitalt her. Især en bil til de penge her, fordi jeg synes, det er helt vildt meget bil, jeg har fået for pengene. For 319 får man alt det her. Det er virkelig cool. Så er der selvfølgelig også telefonbog, og så er der selvfølgelig Apple CarPlay. Det bruger jeg ind og ud. Der er også Android Auto, hvis man nu har en Android-telefon. Og det er bare mega lækkert. Og anlægget i bilen, personlig mening, så synes jeg, det faktisk er værre end i Golfen. Men det er nok også fordi, at det handler sgu ikke bare om, at det er de nyeste højtalere. Det handler om, at du har nogen, der har god lyd, og der har rigeligt med lyd og rigeligt at give af. Samtidig med, at der skal være en god preamp. Og jeg tror, den er så måske lidt standard, men det lyder fint, og det er ikke noget, jeg sidder og klager overhovedet. Det er også meget lækkert, at den ikke fylder hele skærmen, det her med CarPlay her. Fordi selvom du har det her, så er der stadig herude i siden, hvor du lige har aircondition og sådan noget, man lige hurtigt kan slå over på. Og så kan man sidde og ændre her. Der er både foran og bag, man kan sidde og justere på, fordi der er to zoner, hvis ikke tre zoner klimaanlæg. Der er nogle profiler her, så du kan få opvarmet dine hænder, opvarmet dine fødder, alt afhængig af årstid og så videre. Og så er der frisk luft, hvilket også er mega lækkert. Så det er mega cool. Og der er også bare shortcuts til det hele heroppe. Ja, det er bare mega cool med den her menu. Det er faktisk virkelig nemt at betjene kontra så mange andre biler, især sådan nogle Renault og faktisk Volkswagens egen. Så synes jeg, det er meget pænere, det jeg ser her i deres. Så det er mega tilfreds med, mega cool med. Det bliver jeg glad for, når det er, at jeg skal til at bruge det sådan rigtigt. Og ekstra udstyr, der er wireless charging her, så snart jeg smider min Huawei, min iPhone dernede i, så lader den også op. Mega cool. Der holder her til lige, og nøglen lige kan sidde der. Der er Hill Assistant, så den bare holder stille, hvis du nu er oppe og bakke eller i en kø. Der er en håndbremse der, selvfølgelig kun elektronisk.
og så er der også til at låse bilen og så videre. Kopholder, så er der et rum her. Handskerum, eller sådan et rum der til forskellige ting. Jeg har lagt mine punkter i, og så er der 12 volt, så det er mega cool. Og den kan faktisk også justere, fordi hvis man så tager den op, og så bare lige lader den sådan ligge, så er der armlænen, og så skal man bare lige køre den helt tilbage. Luk, bum bum. Og så selvfølgelig også handskerum her, der skal ikke så meget spændende, der er noget at køre på og så videre. Og ja, så er der selvfølgelig Bangkok-låg her, så der er lige soltag, hvis man lige skal køre ned igennem Reeperbahnsgade, hvad er vigtigt. Og den er selvfølgelig også elektronisk, så der kører bare ned igen der. Mega cool. Og jeg er også mega vild med, at det er sådan lidt mere en kan man sige, en mørk kabine alt det her. Frem for det der lys, når der for eksempel er i Golfen. Så sådan en rigtig dejlig mørk bil. Og så er der også lyset her. Det kan man bare trykke på. Men det siger sådan en digital lyd. Gluk, gluk. Totalt mærkeligt. Og så har den faktisk også en app, som jeg selvfølgelig har været hurtigt til at installere. Så der kan man bare have ind i deres app her engang, trykke på bilen. Og så er der en hel masse data her. Der er ruderopvarmning, så lad os sige, at nu hvor den er på el, så har den ligesom et batteri, ligesom en Tesla har. Så du kan faktisk på forhånd, inden du hopper ud i bilen, der kan du sætte ruderopvarmning på, så den er klar til at køre, når der er. Du kan se, om hvor meget den har kørt, lys er slukket, hvornår du skal have service igen med olie og sådan noget der. Mega genialt. Afgangstider, det er så den sådan selv automatisk sådan kan gøre det, lad os sige, du har et fast arbejde, du skal køre på et fast tidspunkt, jamen så begynder den at varme op i god tid før, sådan der. Og du kan sætte din foretrukne servicepartner, og den siger selv, hey, det er tid til at få service, du kan se batteri og kilometer tilbage på den. Men lad os hoppe om bag, for der er også lidt der. Nu sidder jeg på bagsædet der, det skal man ikke i sin egen bil, men sådan er det, det gør vi nu. Der er klimaanlæg her, som sagt, der er lommer foran, mega lækkert, der er også lidt her i siden, men igen, det er sådan noget billig plastik der, men det er lige noget PU-leder eller sådan noget her. Jeg er også bare vild med, at de har det der skarpe 2021 design der. Det er ikke sådan en bil, der sådan er blød og gammeldags se på. Den er altså forholdsvis moderne. Det her er mega smart, og det er vild med, for jeg er en nørd. Der er to USB-C udgange her. Jeg håber, det er med power delivery. Fordi i stedet for, at der skal køre en powerbank rundt, når man skal i byen eller sådan der, så kan man bare lige have et ladekabel liggende her. Det kommer jeg til, jeg har lavet bestilt den. Så skal ligge ladekabel hernede i, så hvis drengene lige sidder på bagsiden, de skal have noget strøm, hive frem, tage kabel op, sæt den til ladning, og så kan de bare sidde og give den gas. Og de har deres eget klimaanlæg, og der er selvfølgelig også, hvis man lige hiver ned her, hvis man lige er fire personer, der kører afsted, så er der selvfølgelig også kopholder og armlæn, så man virkelig bare sidder komfortabel her om bag i. Og der er også rigeligt med benplads. Jeg er selvfølgelig ikke en særlig stor fyr, så eftersom jeg er chauffør, så er der endnu mere benplads. Men ellers så er der altså også rimelig fint her, når sæden er trukket helt tilbage. Og man sidder også forholdsvis behageligt, hvis man bare skal lige er chauffør på, man lige skal lege minister engang. Og der er også lys her. Der er så godt nok ikke sin egen lyd og panikhåndtag. Der er også lige til at hænge en jakke på, sådan der. Mega lækkert. Så ja, det er min nye bil. Jeg har optaget nogle reaktioner af nogle forskellige folk, der lige får lov til at se den første gang. Sådan der. Det er jo selvfølgelig ikke nogen mega vild superbil. Men jeg synes, all around, det er en fin bil, der skal erstatte Golfen. Jeg er en person, der skal have en fornuftig bil. Kører ikke heller ikke være så dyr at have, men det er sådan lige, den er lige fed nok at have den her, samtidig med at den også lige sådan, den koster også selvfølgelig lidt at have i forhold til Golfen. Den går forhåbentlig ikke lige så mange stykker, men jeg tror, jeg bliver rigtig glad for den bil her, og den er lige mig. Den er halv el, så det er det skridt, man tager, inden man skal over til noget som for eksempel Tesla, som jeg så ikke kan forsikre endnu, hvilket også er derfor, jeg ikke har en, eller købt en. Og så fordi selvfølgelig den er lidt dyrere. Og så skal jeg også lige prøve det her med lige at have en ny bil og med automatgear og sådan her. Jeg glæder mig til at se, hvad for nogle ture jeg skal ud på med den her. Jeg skal faktisk til København allerede næste uge, eller senere på ugen. Så der bliver det også rigtig lækkert lige at kunne køre i den, og jeg glæder mig også til ret varm om vinteren og sådan der. Så mega glad for min nye bil her. Mega cool. Hvis du godt kunne lide den her video her, eller vil du gerne vil se en video, hvor jeg måske anmelder bilen, hvor jeg lige går igennem, hvad jeg synes om den og sådan der, jamen så smid et like på den video her. Men i hvert fald, inden videoen lige slutter, så får jeg lige lov til at se nogle reaktioner af nogle folk, der har fået lov til at se bilen og lige se, hvad den kan og sådan der, og lige få deres reaktion på den. Så se med her. Jeg kommer hjem nu. Vi har været på shoot hele dagen, og mine sko er gået helt til. Jeg er ude og spille paintball i dag, mor. Hvorfor ser den sådan der ud? Prøv at se. Hvordan nu? Nå, nu er siden. Det er bare fordi, jeg har kørt på noget grus. Så prøv at se, hvad der står der i fronten. Jeg lige sidder og leger lidt med indstillingerne. Og se, der er Bangkok-låg på den. Hvem til det? Ja, soltag. Helt lækkert. Vi må se. Hvis man så holder bremsen ind, så tænder den, så hvis man så ikke gør det, så starter engine bare. Det er ligesom over på. Se, så er der sådan noget blind spot assistant der. Så lyser der noget lys ud siden, hvis der er en, der kommer kørende. Men så har man ellers. Så skal jeg så angive en pindkode for ligesom at logge ind. Men det er lækkert. Så der er også. Der er fin plads om bagved også. Der er også benplads. En grine med benplads. Ja. Så det er lækker bil. Ja. Du kan sådan se det nu. Jo, jeg skal lige køre på en senere. Ja. Men jeg er nødt til at gå nu. Er det okay? Jeg skal også til at gå. Ja.